se, i og med etableringen af den her situation, altså så har vi ligesom det basale på plads. Altså sådan skåret ned til essensen, altså så kan man sige, så er det det, vi har at gøre godt med. Så er det jo meget sjovt, at Townsend, at vi har jo set det der interviewklip med Townsend, hvor han siger, at hvis man sådan forholder sig til, hvad der egentlig skete for The Who, og ligesom skete i deres liv omkring det her tidspunkt, og hvad der så i øvrigt også skete bredere set omkring dem, altså i 60'erne, og med hele den udvikling og med alle de ting, der ligesom var i gang rundt omkring der, jamen så begynder det at give meget mere mening. Og det er nok rigtigt. Og det kan man godt hive med, uden at det behøver ligesom at virke begrænsende på fortolkningen. Fordi det synes jeg ikke, det gør. Det beriger bare med nogle perspektiver, som er gode at have med. Og netop derfor, så vil jeg altså godt lige have lov at tage et stykke mere fra det der, den Wikipedia-artikel, som kommer lidt ind på det, og sådan, netop sådan ligesom for de vigtigste overskrifter slået fast. Og det er altså meget godt at få nogle gange, så lad os lige prøve at kigge lidt på det.
Ja, altså, og dermed så har vi jo faktisk fået alt det basale på plads. Og hvor man så kan sige, at skridtet ud over det, at begynde at lægge mere i det, at nå til en dybere forståelse osv. osv., jamen der er der mere eller mindre frit slag på alle tolkningshylder. Og det er jo, altså, og det er jo faktisk altså derfor, at, at alle kan, jamen at vi alle sammen elsker Tommy, og vi alle sammen kan spejle os i Tommy. Altså man kan sige, det er jo faktisk, et eller andet sted er det jo faktisk i kraft af den svaghed, at, at den ligesom har lavet en helgardering, hvor at ingen behøver at føle sig udenfor, og alle ligesom kan gå ind i den på deres egne præmisser og betingelser, og få det ud af det, de vil.